Jeg vil helt klart anbefale at gå i praktik i egen virksomhed. Om man bygger noget succesfuldt eller ej, så det er ikke rigtig det, der betyder noget. Det handler om, at hvis man har den her følelse i maven af, at man gerne vil prøve det en dag, kommer der ikke bedre muligheder for at prøve det end nu.